sad en tilfældig dag og har lyst til at gempløje den nærmeste trundemis lige i hyggelamsegøjen, da jeg kom i tanke om inde i min hjerne, at jeg har lavet et dejligt afsnit af Minecraft for noget tid siden. Men så tænkte jeg... Den har sikkert ikke fået en skid visninger, fordi det er noget overpladet lortespil. Men til min kæmpe, store, grotyske og tykke til dels upolitiske korrekte opdagelse, havde den fået over 300 views. Hvilket på det tidspunkt var meget godt i forhold til min YouTube-kanal. Men jeg tænkte, fy for pokker, den har heldigvis ikke fået de 50 likes, som jeg bad om for at lave et afsnit til. Det sker jo aldrig i mit liv. Men da jeg så drejede mit hoved horisontalt 36 grader mod øst, så optagede jeg, at man havde fået 57 likes på nuværende tidspunkt! Så jeg vidste lige præcis, hvad for en tid det var til igen. Som jeg ikke havde regnet med, at nogensinde ville ske ret trist. Børn, jeg siger det lige ud. I er fuldstændig fucked up i hovedet. Alle de ting, jeg laver på min YouTube-kanal. Jeg laver spændende vlogs, jeg laver spændende ting og sager. Og så laver jeg et Minecraft-afsnit bare for sjov, og så er I bare sådan... Det vil jeg rigtig gerne servere af 50 likes, Nis! Hvor den kærlighed end alt andet, jeg lavede var. Så fint, her har jeres Minecraft episode 2. Og jeg synes bare, vi skal skynde os ind i det. Okay, børn, vi er tilbage i Minecraft. Jeg har nu faktisk lige lavet lidt offline building. Men jeg har egentlig bare sådan lige hygget mig lidt i Minecraft i noget tid. Og så lavet lidt opgradering på det hus, vi havde sidst. Jeg er så lidt utilfreds med det her konstruktion. Altså, jeg føler ikke, jeg har gjort det godt nok realistisk nok. Så jeg tror hellere, vi prøver forfra. Så lige et øjeblik, børn. Meget bedre. Og jeg synes bare, vi skal starte med at tage på eventyr for at finde... Hvad satan? Undskyld mig, herr Muko, men har du hørt om sydstatens problemer? Nej vel? Skam dig. Min økse! Så lad os lave nogle episke materialer, og så egentlig bare komme i gang. Jeg har min pickaxe her, og så kan det altså ikke gå helt galt på floor. Man ved, man har en god Minecraft-server, når det går fuldstændig crazy daisy på floor. Hvilket minder mig om, har I nogensinde været til en god crazy daisy, eller et skolediskotek eller noget som helst? Så skriv lige i kommentaren, skriv lige om jeres eventyr der. Jeg skal bruge noget vasser. Nej, I spin vasser der! I smag den mønte der, gamer. Okay, jeg skal nok stoppe. Jeg skal nok snakke på rigsdansk nu. Det er godt nok mørkt og creepy hernede. Det er lige til at holde i hænder, jeg kys. Hallo, monstre! Hey, kom for at spise min numsehul, for det må man nemlig ikke på YouTube. Jeg sværger, hvis jeg skal lave et afsnit 3, ikke? Så bliver jeg reelt nødt til at prøve at lave god Minecraft Let's Play. Hallo, spooky spøgelser. I må ikke slå mit numsehul, men jeg vil tage jeres kul fra jer. Skal vi have noget kul? Kulbørn, det er det, man godt kan spise. Så lige noget lo-fi hip-hop i baggrunden, og så kunne det her være det sygeste fucking show. Min værste fjende. Zombien. Dramatisk kamp til døden. I det her situation, hvor jeg begynder at gå alt for langt væk fra mit hus, og så kan jeg aldrig finde det igen, og så er jeg for tabt. Så tænker jeg, man lavede sådan en ASMR Minecraft, man bare sad og... Du er sådan, altså... Hvis man bare sad og tykkede kammerjunker, mens man spiller Minecraft. Og imens den tabre Morten var nede i den farlige mørke drøbstenshule, gik det op for ham, at han havde glemt at slukke sin ovn. By the way, børn, råd til jer. I må ikke røre lave af virkeligheden, det kan gøre ondt. Hvad er det, jeg kan høre? Min værste fjende! Zombien! Kamp til døden! Igen! Lapis lazuli! Ja! Redstone! Ja! Nu kan vi lave en destruktiv plan om at ødelægge regeringen. Jeg har en idé om, at nu samler jeg en masse sten, og så prøver jeg at komme op. Og så når jeg kommer op, så kan jeg ikke finde mit hus, og så basically begynde forfra. Der er ikke noget bedre, end at se to frame af det hus, man har snakket om og hype op i sidste afsnit. For så aldrig at se det igen. Jeg kan mærke dirt. Er vi ved at være der? Light! Jeg har ingen anelse. Kom nu hus. Hus! Jeg fandt mit hus! Der var også nogen af jer, der kom med nogle gode kommentarer til, hvad huset skulle hedde i sidste afsnit. Her er nogle af de seje kommentarer. Tak for dit navn. Det navn, det bruger vi, det hedder det. Jeg har slet ikke glemt, hvad der står. Huset kommer nemlig officielt til at hedde i forhold til den her lille kommentar, det kommer til at hedde. Morten Fars Hyggehus. Como estrazo español udo 5 de mayo. Lad os lave et fyrtårn her. Alle steder er sejret med et fyrtårn. For eksempel din mors seng er sejret med et fyrtårn. Sikke et flot fyrtårn. Nej, du skal jo ikke sige, det er flot fyrtårn, fordi det var slet ikke lavet færdigt. Hold så op med at plaske rundt her. Hva? Du er stadig nøgen? Kind of sexy though. Jeg mener... Okay, solen begynder at gå ned, men jeg er da ikke bange. Hvad skulle der ske? Et skelet, der kommer og boller mig? Pff, den kan da bare lige... Der var en dør simpelthen. Og prøv dør. Hej. Nej, jeg optager Epic Minecraft Let's Play. Hej. Forlader du mig nu også, fordi jeg spiller Minecraft? Okay. Nej. Guys, hvis det ikke er inspirerende, ikke? Du kan sagtens have en kæreste, mens du spiller Minecraft. Det har jeg lige bevist. Hvad? Satan! Hvad har jeg sagt om at gå lige på den der lille matrikel? Kylling!
Så, hvad? Jeg kommer til at skyde det her på Sigurd Barretts hoved. Prøv at se derovre, der står Sigurd Barrett og rigtig snakker og hygger. Hey, Sigurd Barrett! Dø! Haha, han græder nu. Kom efter mig. Se, det er nemlig en smart strategi, vi har her. Vi blander nemlig farverne, for så bliver det rigtig kreativt. Alle huse i hele verden burde se sådan her ud. Vi har basically lavet en kopi af vores eget hus. Så er det godt, det bliver 10 gange større og 10 gange flottere end det faste hus. Sten, sten, sten. Lige til mig der. Imagine og så bare sove og putte sovehack, og så bare kigger, så der bare ikke stalker ind ved døren. Anyway, gamers, det er tid til at lave nummer 2 meget flotte seng. Jeg tænker sikkert, jamen Morten far, den er jo også mega meget, ligesom den anden, hvor den er hvid og sådan noget. Bum bum alum. Bibidi bobbidi. Bubi bub. Babababab. Rød seng. Wow. Og vi har i dag en lille potteplante ved siden af. Og der er ovenlys. Det her, det er det bedste hus i hele verden. Vent. Det er lige godt for mig, vi har læder nok til at lave sokker. Men det bliver vildere, børn. Fordi nu har jeg også bukser på. Vi har vores glas, og vi har sten. Og så skal I bare se løje, hvad der så eventuelt skal foregå nu. Nu laver så noget sejt her rundt om, ikke? Jamen morgen, far. Hvad med glasset? Det kommer da lige her. Wow. Vent. Det her skulle være fyrtårn. Ikke alligevel! Yeah! Og nu, børn, er det på tide at tage ud og fiske. Det er det næste kapitel. Hvad? Satan! Jeg spotter en fisk! Og den er ikke død endnu! Okay, så hvad kan vi lave nu? Der er en anelse tom derinde, synes jeg faktisk. Så vi må hellere tilføje noget sejt gamer loot. Men først, så skal vi have vores fisketur. Hvordan laver man en fiskestang? Jeg aner det ikke. Man skal bruge string, og det har jeg ikke noget af. Bruh, how do I get the string? Okay, ingen fiskestang i den opgang. Kan vi lave en Gucci med de her lapis lazuli? Det synes jeg godt nok lige, vi skal. Lad os lave ægte Gucci. Hvor meget Gucci kan vi få for mit lapis? Vi laver en eventuel Gucci-plet der. En eventuel Gucci-plet der. Og måske eventuelt lige en eventuel Gucci-plet der. Og ved I hvad, der skal ikke skade at lave en Gucci-plet der. Men hvad så med den sidste Gucci-plet? Den skal der være ved siden af sengen. Og ved siden af sengen, der skal der også være sådan en her. Bim-bidi-bum. Og mine damer og herrer, vi har et hyggeligt crib, som vi fik lavet i dette afsnit af Minecraft. Ja, morgen far, hvad med resten af Minecraft? Ja, børn, hvis I gerne vil være med i Minecraft, hvad skal I nu gøre? Så må I helvede se at få like-knappen i gang. For nu slap I afsted med 50 likes, børn. Men nu vil jeg sætte grænsen op. Nu vil jeg se jeres rigtige dedikation. Er I virkelig villige til endnu et afsnit? For det håber jeg ikke, fordi jeg vil helst ikke ende med at have en fucking 100 episodes Minecraft Let's Play på min kanal. Så 80 likes. Kan vi ramme 80 likes, så kommer der Minecraft episode 3. Og før jeg afslutter afsnittet, så vil jeg lige lave noget episk. Jeg vil nemlig plante de her træer som en tegn på en ny begyndelse. Og jeg bad stadigvæk ikke om din mening. Hallo? 2 minutters afstand, der er stadig corona i Minecraft. Okay, børn. Tusind tak, fordi I ser med den her Minecraft Let's Play. Husk selvfølgelig at subscribe. Husk selvfølgelig at like, hvis du vil se mere Minecraft. Og skriv ned i kommentaren, hvordan kommentaren egentlig er. Så nu er der et billede af Ryan Reynolds her. Og så siger vi hej hej børn. Til mine medlemmer. Hej, det er Ricardo. Sandløs med Elite. Og Skormand. Og Sophie. Hutte Dodge. Og Jamal Bat. Og Emil Henske. Og Tino Sri. Og Mark Hallowsen. Phil Dancel. Og K. Moll. Og Klugsnud. Tak at være jer så kære. Nej, det er bare for sjov. Jeg kan spise et æble med mine øjne. Jeg elsker træ. Træ er min ven. Træer er min ven. Træer er min ven. Derfor friggen fælder jeg det.